forår, og nu er det blevet sommer. Ja. Se med næste uge. Se, hvor spændende den er. TV2 Nord og Sparekassen Hobro præsenterede Det Grønne Rejsehold. Vi kommer langt omkring i næste afsnit af Kokken og Vokken, hvor vi tager med Lars Jeppesen til det nordlige Thailand. Se med i aften kl. 19.30 her på TV2 Nord. Så blænder